det vil være en god, godt valg. Så den kan nærmest trække en helt kæmpe vogn. Den vil være god som et lille rejsebil til fire mennesker. Sådan fire personers rejsebil. Sådan en 74 bred. Så, men den koster altså heller ikke. Den koster ikke. Den koster så heller ikke 30-40.000. Den koster så 70. Den koster så dobbelt så meget som den her. Så. Så den der, det var en god en. Opel Corsa. Så, og så kan man klikke på links. Man kan duplikere. Det er så ikke sikkert, der er så forskel. Den er jo lavet i Opel Corsa, er jo lavet nærmest 50 år eller sådan noget. Så man kan klikke Opel Corsa. Ej, det er så lidt nemmere, fordi så man skal lige ved, så skal man søge på Opel Corsa og benzin. Og så leasing væk. Så mange kroner uden afgift, alt det der crap der. Det er så Opel Corsa benzin. Skal lige se hvad den kører på. Så det er selvfølgelig dem der kører længst. Det er også dem der er den nyeste dyr. Den her, det var så en fra dem er fra hvornår? Ja, den er 2016, altså der er ikke særlig gammel, jo. Den Corsa 1,0 liters motor T. Og 2016, der kører 22 km liter eller sådan. Det står der selvfølgelig ikke, jeg ved ikke hvor det står. Og det står der, brændstofforbrug 22. Det er sådan en der. Nej, jeg vil lige se, om vi kommer længere ned. Nej, tænk på en... hvorfor kommer det med der? Ja, det er en forkert søgning også. Det er på en anden forkert. Der har vi søgningen. Så der er mange af dem, så skal vi langt tilbage. Se, der er vi tilbage i år 2022. Så der har vi en af på 2016. Nej, jeg tænkte på, om de ældre på Opel Corsa også sådan en fra 2015 og sådan noget, også kan trække 1200 kilo. Så. Og nu er jeg kommet til at trykke det, fordi jeg stresser. Jeg skal tid til, at jeg har trykket forkert. Den står på 22,4. Og det er fordi der er mange af dem. Det er fordi der er sådan nogle med 1,2 liters motor. Men der er ikke en grund, jeg skal ikke kigge på biler der koster en kvart million. Altså nogle af de nye biler kan ikke trække noget. Jo, den trækker så også 1200 kilo. Så faktisk den her kan man sagtens bruge som en lille. Og laster også super godt, jo. Laster over 550 og trækker 1200. Så den her kan man sagtens bruge som en lille rejsebil. Problemet er, så koster bare en kvart million, jo. Så den kan man sagtens bruge som en rejsebil til fire personer med sådan en lille sådan en letvægts campingvogn til fire personer. Til under 1000 kilo eller sådan. Så der er en grund til at kigge på biler, der koster kvart million, og så koster kvart million. Jeg har ikke 400.000 kroner. Se, der er også 300 af dem, så jeg skal lige bruge noget, så når vi ned på 20,8 km liter. Nej, der har vi en Corsa her fra 2015, men koster stadig 120.000 kroner. Jeg vil lige se, om den også trækker 1200. Nej, den trækker så 800 kilo. Den trækker ligesom en Fiat Panda.
synes man godt, så der er ingen grund til at købe, så vi skal købe en Fiat Panda med den der Twin Air motor. Det er den 0,9 Twin Air. Så lad os gå længere tilbage i literen. Det er også fint nok bare at køre 18, når du tænker på, at man kan få en Opel Corsa, der kører 18 km liter til 50.000, og så trækker 1200 km, så det vil være et bedre, det er jo langt mere, det er jo 400 km mere. En Panda er altså kun 800, så træk 1200 kg er altså 50% mere. Og laster 500, så jeg vil hellere have en Opel, hvis jeg kan få en Opel Corsa til 50.000, der trækker 1200 kilo, som kører 18 km på literen, jamen så vil jeg hellere det. Så om du ikke det, og så er vi nede der, så er vi hernede 50.000. Der har vi en Opel Corsa her til 50.000. Se, den trækker nemlig 500 kilo. Det er det, jeg har kigget. Det gør de nemlig ikke. De gamle der trækker ikke så meget. Til gengæld så laster de. Jeg kan ikke huske hvor meget en Panda. Pandaen laster 500 kilo så. Nej, det gør det, men der er også andre end den her, så må du længere ned. Nej, så skulle jeg have været den åben. Ej, jeg må lige have den. Så den er fra 2011. Så må lige lade den være åben, så den trækker 850 kg. Det er så 50 kg mere end en Panda. Det er jo stadig mere end en Panda, ikke? Men Punto trækker så 1000 kg. Før du så også lavet et fejl. Jeg skal vise kun forhandler. Og så skal jeg klikke det hele ned igen. Så kom til kom til 18-19 km så literen. Men hvad har vi åbent? Vi har en Panda åbent. Nej, vi skal få en Corsa, der trækker 850 kilo, du gjorde den. Jeg skal lige finde den igen. Jeg vil ikke filme et privat. Så jeg skal have tid til at gøre. Men nu kigger vi på knallert. Nej, der har vi en Corsa fra 2000 og. Nej, det var så den på 2012. Trækker kun 500 kilo. Trækker, men der var en for 211, som træk 850 kilo. Så lad os se sådan en. Det er jo så 50 kilo mere end en Panda, så om den kører 22 km literen eller 18, det er ikke sådan super vigtigt for mig i hvert fald. Det er jo stadig rigtig langt på literen. Så der er en 1,2 liters fra 14, jeg tror ikke den trækker 1200 kilo. Så den trækker 850 kilo. Det er altså mere end en Panda. Plus laster den også 45 kilo mere og trækker 50 kilo mere, så det vil altså være bedre. Den er også bredere end en Panda. Ja, så er der også en tysk bil, det er jo så, og en lidt smule større sådan. Så hvor bred er sådan en? Den er 1,71. Og en Fiat Punto er 1,64, så den er altså bredere. Den er bredere også, så det kunne være næsten en, også en god mulighed. Som en lille billig rejsebil.
Så, men jeg har jo kigget på dem. Der er så også noget, der hedder Opel Astra, men de kommer altså også med her, de er så med der. Nej, de er jo ikke med på en Opel Søgning. De er ikke med, der er sådan en Corsa der, 2012. Se, der er sådan en Opel Corsa til 40.000 fra 2012. Jeg mener, de trænger altså kun 500 kilo. Det gør, de trænger 500 kilo. Det er derfor, jeg ikke har taget den med. Så lad os prøve, men det er også kun på 19,2. Så der har vi en Opel Corsa med en 1,4 liters motor fra 2012. Så den trækker 1000 kilo. Så den trækker lige så meget som Fiat Punto. Så det kunne også være en mulighed. Så men nu vil jeg altså foretrække en stationcar, fordi en stationcar kan sove, så laster også fint. Laster nærmest 600 kilo, over 500 laster, trækker godt. Så det vil altså også være en mulighed som en lille rejsebil, sådan en her. Trækker 1000 kilo. Det her, det er altså også en lille, og så er det 40.000, så. Nej, det var det så ikke, det var så før, men det var så 80. Lad os lukke Corsa-søgningen ned. Så det kunne være en mulighed også, sådan en Opel Corsa der, men det er jo så dyre. Sådan en Panda kan man få ned til under 40.000. Så kører den også længere, står til 26 liter, så tænk på, det kunne være en bedre idé. Og så kører den kører 100, man kan så ikke miste, jo, man kan godt, ikke på en motorvej, man kan ikke miste vanvidsbilist af over 200 km/t, så det kan den jo slet ikke køre. Så man kan få en stor fartbøde, hvis man kører 150 på en motorvej, så får man en stor fartbøde, men mister så ikke sit kørekort, det er jo meget godt. Lad os lukke den ned, så den koster så også, at der på et tidspunkt falder den jo pris. Altså den trækker 1200 kilo, det er så rigtig meget. Så om et par år, så koster den her også 50.000. Så det vil også være en mulighed som sådan en rejsebil. Men altså, så vil jeg hellere vælge en stationcar. Jeg har jo ikke det, vi kigger på nu. Fordi så er det så noget helt andet noget. Så er vi nede på 19 biler. Stationcar benzin imellem 10 og 75.000. Så er vi også over... Nej, så har jeg valgt... simpelthen fordi den står til 7 km liter, og sådan. Det får man altså ikke rigtigt. Det er sådan nogle Skoda, der kan gøre det. En Clio. Nej, så skal vi... så bliver man stadig kørt, så skal man udvide søgningen til 18 km liter for eksempel. Hvilken også er lang, så lad os sætte den på 18 km liter. Hvilken også er lang for en stationcar. Kommer der Ford Focus Mechanic Clio, det er så benzin nu, 70.000. Renault Clio, 0,9 liters. Sådan en kan man ligge og sove bag i, måske med dæk. Nogle af de her, det er ikke sådan en ægte stationcar. Der er altså ikke specielt meget plads i sådan en. Det er også der, hvor jeg kigger, det er ikke sådan. Det ved jeg ikke, om man kan, så tror jeg ikke, den er 1,80 meter bag. Jeg tror, den er kort bag. Der skal jo være nærmest 2 meter bag. Det er en Ford Focus og sådan noget. Ej, det er ikke sådan ægte. Ford Focus er en stationcar.
for fokus er nok 1,80 meter bag. Det her er en rigtig stationcar. Den er så modellen er så endnu bedre, nærmest 1,90 meter bred de nye her. Så den der kan man lægge og sove bag. Og det er jo så bare det er så uden at det er slået op så meget, der er rigtig meget plads. Næsten før man kan ligge, der selvom bagsædet er op. Man kan lave sådan en hundekurve med skummadras og så ligge med benene trukket op. Man kan godt ligge der på siden med benene trukket op. Ligge på skråt her. Der er mere plads her end på bagsædet. Det ser i hvert fald sådan ud. Der er jo mere plads der end at ligge på bagsædet. Selvom bagsædet er slået op. Ja. Og så kan man jo ligge den ene side af bagsædet kan man ligge ned og stikke benene ud. Så man kan ligge på en eller anden akav måde med at der kan sidde to mennesker der og så slå der det sidde ned. Så det kan man gøre. Den koster så 70.000. Så den trækker 1.000 kilo. Og den laster, så kunne se, laster helt vildt meget. Laster med 700 kilo, så det er meget bedre. Det er meget bedre rejsebil den der. Så og så grøn ejerafgift sådan. Er billig også. Super billig, for den kører stadig holdt op på 20 km literen. Modelår 2013, så den er helt nede på den lave. Så med det så, hvis jeg skulle have noget lån på noget bil, så vil det være altså give noget økonomisk mening at få en lån i en bil. Og så skulle jeg jo så gøre det på sådan en. Så jeg vil lige skrive derned. Lad os lige lukke panden, altså fortrædsen koster altså 50.000 så. Så jeg vil hellere smide 30.000 mere. Hvis jeg endelig skal have et lån, og så have sådan en bil, der er sådan noget helt andet noget, sådan en kan man bo i her. Plus kan der også de fem mennesker kan dele benzin. Så det får det fokus. Og så er der alle de der sko der, så er der også får et fokus her. 120. Så den trækker 1200 kilo og laster noget mindre, den trækker noget mere. 182, det er så på 2013 model. Den er så også 2013. Det er så nogle, jeg ved ikke hvad der er forskel på de to, der er sådan en Eco eller andet, de hedder det samme. 125 titanium. Den her, det er så en Trent. Trent, den laster meget mere. Den laster nærmest 700 kilo, og den laster meget mindre. Laster nærmest 200 kilo mindre. Og laster 1,5 kilo mindre, så det vil være bedre den anden. Altså selvom den trækker 200 kilo mere. Så den her, for den laster ekstremt meget. Laster helt, du kan tage afsted 5 mennesker i den her. Så kan du se 687 kilo divideret med 5 mennesker. Det er 137 kilo hver. Så det er 5 mennesker til med 130 kilo hver. Så der får det Modeo, der er endnu større. km liter, men der er ikke nogen Ford Mondeo, som kører 18 km liter. Så det må jeg lige skrive den op, nok fordi den har kørt mange kilometer liter. Så nej, den trækker ikke specielt meget, det gør den, men den laster, den er stor og bred og laster helt vildt mange kilo.
og kører helt vildt langt på liter, så det er, den er helt nede i den billige. Når den kører over 20,0, så er den jo oppe i det billigste. Den koster kun 740. Så altså, man kan ikke få alt. Man kan så ikke få en, der koster 740.